Der findes mange teorier om tegnefilm, men nogle er meget mørkere end andre. Så kender du alle de mest uhyggelige og mærkelige teorier om det globale børnefænomen, Masha og bjørnen. Kun dyrene og børnene ser Masha. Masha og bjørnen er et af de mest sete børneprogrammer i historien, og nogle af de mest chokerende teorier i animationsverdenen involverer denne serie. En af de mest skræmmende teorier antyder, at kun dyr, andre børn og mytiske væsener som julemanden optræder i serien. Dette indebærer, at det kun er dem, der interagerer med Masha. Og det er mærkeligt i betragtning af, at vi aldrig ser hendes forældre. Ikke engang i episoder som Farsdag eller Morsdag. Så betyder det, at det kun er dem, der kan se Masha. Hvis det forholder sig sådan, betyder det så, at den Masha, vi alle ser, ikke er en del af det jordiske plan, men snarere det spirituelle plan. Faktisk er dyret og børn meget mere følsomme over for spirituelle faktorer. Så dette ville forklare, hvorfor alle flygtede fra Masha i det første afsnit, fordi de vidste, at hun ikke var et almindeligt levende væsen, men snarere en sjæl, et spøgelse. Dette er også grunden til, at Masha ikke er vokset så meget som en centimeter. Er du ikke enig? Som vi vil se i de næste teorier, vil vi opdage, hvordan Masha kunne være blevet et åndevæsen, og hvorfor det skete. Bliv hos os for at opdage alle 10 dystre teorier, som giver perfekt mening i Masha og bjørnen. De andre børn er også onder. Blandt de få menneskelige karakterer, vi ser i showet, er næsten alle børn, hvilket er ret interessant, for hvor der er børn, burde der også være voksne til at passe på dem. Derfor er der opstået en teori tæt knyttet til den første, som antyder, at Masha kunne være et spøgelse. Som nævnt kan børn se spøgelser og usynlige venner, mens voksne normalt ikke kan. Men hvis der ikke findes voksne i Masha og bjørnen, ville det så ikke betyde, at disse børn også er ånder lige som Masha. Og svaret er sandsynligvis ja. Det, der støtter denne teori, er det faktum, at stationen, hvor Masha bor, faktisk er en slags børnehjem, hvor alle de børn, der er kommet forbi, er døde tragisk på en eller anden måde. Derfor er deres onder fanget på det specifikke sted. Desuden ville børn fra forskellige tidsperioder være døde der, da Mashas tøj er traditionelt fra en fjern fortid, mens hendes fætter bærer mere moderne tøj og endda har en mobiltelefon. Men ja, begge ville være børneonder, der bor der i den skov, fjernt fra alt og alle, hvilket i sandhed er ret mørkt. Masha er forældreløs. Den næste teori tager højde for det faktum, at Masha ikke er en ånd, men blot en lille pige, der kan lide at mishandle dyr. Dog ser vi aldrig hendes forældre, hvilket ville indikere, at Masha faktisk er forældreløs. Og stationen er i virkeligheden et børnehjem beliggende ved jernbanen for at lette ankomsten af andre børn. Dette ville forklare det store fravær af voksne, da offentlige børnehjem altid er underbemandede, hvilket gør Masha til en forældreløs pige, der er så ensom, at hendes eneste venner er dyrene, de fleste af dem vilde, hvilket ville være en trist skæbne for et barn, der engang havde forældre. Bjørnen passer på Masha, fordi han gjorde hende forældreløs. Stadig om temaet, at Masha er forældreløs. Hvis dette er sandt, ville det betyde, at hun på et tidspunkt tragisk mistede ikke bare sin far eller mor, men måske begge forældre, sandsynligvis på samme tid. En teori siger, at Masha og hendes familie boede der i en hytte i skoven. En dag, da Masha var i skole, kom hun tilbage og fandt huset fuldstændig ødelagt og hendes forældre livløse. Hun så ikke, hvem der gjorde det, men bjørnen så det. Måske fordi det var ham selv, der dræbte Mashas forældre. Og af den grund føler han så meget skyld, at han passer på hende og leger med hende uden at klage. Men hvorfor skulle bjørnen have gjort det? Den næste teori forklarer alt. Bjørnen blev udsat for overgreb i cirkus. Som vi ved fra alle billederne i bjørnens hus, var han engang en del af en cirkusgruppe i fortiden. Og dette er noget, han mindes med glæde. Men den mørke teori hævder, at det ikke altid var sådan. Cirkusæren var en god person og behandlede sine dyr og ansatte godt, men hans børn var grusomme og endte med at tage deres fars liv for at overtage det hele. Fra det øjeblik begyndte alle at lide under misbrug og endda sult i dyrenes tilfælde. Blev de mishandlet og såret her under bjørnen. Og endda, da situationen blev uudholdelig,
angreb bjørnen de nye cirkusseere og formåede at flygte ved at springe af toget, der skulle køre dem til den næste by og løbe ind i skoven. Problemet var, at stressniveauet for sulten og bjørnen var så højt, at da han fandt Marshas families hytte, trængte han desperat ind efter mad. Marshas forældre troede, han ville angribe dem. I det øjeblik udbrød der en kamp, og bjørnen, som var meget større, dræbte dem begge. Da han var kommet til sig selv, gik han ind i skoven og så den tragedie, han havde forårsaget, og den lille pige, der lige var ankommet og var vidne til den makabre scene. Siden da svor han at passe på pigen og beskytte hende, uden at hun vidste, at han var ansvarlig for den største tragedie i hendes liv, og hans skyldfølelse forvandler ham til den forældreløse piges beskytter, det dystre spor. Hvis vi ser bort fra teorierne, der kun involverer dem til hovedpersoner, så lad os tale om noget meget mærkeligt, der sker i episoden med dyresporeren. Masha og bjørnen morer sig med at opdage forskellige spor i sneen, indtil de støder på et enormt fodaftryk, der ser menneskeligt ud. I løbet af episoden forklares oprindelsen af de andre spor, men ikke det store menneskelige aftryk. Desuden, hvem ville have evnen til at gå barfotet gennem sneen? Det eneste logiske svar på dette spørgsmål ville være snemanden, og episoden lader svaret hænge i luften. Men uden tvivl efterlod noget meget stort og dystert det aftryk, og hvad værre er, det burde ikke være ret langt væk. Masha blev forladt. I det første afsnit af Masha og bjørnen ser vi, hvordan alle dyrene flygter desperat fra den lille pige. Dette forklarer lidt om barnets natur, som elsker at mishandle dyr. Teorien hævder, at Masha altid har været sådan, og på grund af hendes psykotiske adfærd og måske nogle mentale forstyrrelser, anså hendes familie det for umuligt at passe på hende længere. I det øjeblik besluttede de at gøre det mest grusomme mulige og efterlade hende i skoven. På en måde, der hænger sammen med den næste teori, ville Masha have fundet stationen og være begyndt at bo der helt alene, kun i selskab med dyrene. Hendes dårlige opførsel fortsætter dog, som det ses i interaktionen med dyrene. På denne måde kan kun de vilde dyr, som er stærkere, nu holde ud til de farlige og dystre læge, som den mentalt forstyrrede pige ønsker at lægge. Alligevel lider de meget i Mashas hænder. Men hvis du indtil nu har fundet en virkelig dyster teori, har vi opnået vores mål. Så vi fortjener dit abonnement, ikke sandt? På den måde går du ikke glip af vores næste videoer. Bjørnen er en beskyttende ånd, som nævnt, stadig i forbindelse med, at Masha skulle være forladt. Hvordan ville et barn have fundet stationen eller overlevet i en farlig skov? Svaret ville være, at hun blev beskyttet. Vi ser, at alle dyrene i skoven generelt er fredelige, og dette sker takket være den beskyttende ånd, der opretholder fred og orden der. Og denne ånd skulle være selve bjørnen, som døde for mange år siden, og på grund af sit gode liv ville moder natur have givet ham til opgave at fortsætte med at beskytte denne skov. Og nu, hvor Masha er blevet forladt der, hjælper han hende og passer på hende så meget han kan. I dette tilfælde ville tingene være omvendt, hvor Masha er det levende væsen, og bjørnen er ånden, som børn og dyr kan se. Det er meget skræmmende. Alt foregår i Mashas hoved. Selvom vi ved, at Masha og bjørnen er en tegnefilm, er der nogle ting, der må siges. For eksempel det faktum, at vilde dyr og børn ligger sammen, er noget, der aldrig ville ske i virkeligheden, da vi for dem blot er fødte. Især når det kommer til et forsvarsløst barn, som i Mashas tilfælde, husker du teorien om, at Masha kunne have en form for forstyrrelse. Lad os vende tilbage til den. Teorien starter med det faktum, at Masha faktisk har en meget alvorlig mental forstyrrelse, forårsaget af et alvorligt fald, hun havde, da hun var baby. Så alt, hvad der er sket i tegnefilmen, inklusive lægen med bjørne og ulve, som er kødætende dyr, ville blot være dagdrømme i barnets sind, som tror, at dette er muligt. Beviset for, at dette aldrig ville ske, er en sand historie om en lille pige, der blev dræbt af en cirkusbjørn, en historie, som inspirerede skabelsen af tegnefilmen Masha og bjørnen. Hvad skete der med hønsene? Afslutningsvis lad os tale om noget meget spidsfindigt, som aldrig har fået et svar i Masha og bjørnen. I det første afsnit ser vi, hvordan dyrene flygter fra Masha, og hønsene gemmer sig på bunden af en tom brønd. Detaljen er, at dette var første og sidste gang, vi så dem.
hvor er det mån? Teorien siger, at de 3 stadig er på samme sted, da det er meget lettere at komme ned, end at komme op, og i desperation ville de være gået derned, men aldrig formået at komme ud igen. I så fald ville deres slutning have været meget trist, da intet dyr ville have reddet dem. Måske døde de af sult uden mad, eller måske regnede det så meget, at brønden blev fyldt med vand, og de druknede. Hvilket helt sikkert ville være en chokerende ting for en børnetegnefilm. Helt ærligt ved jeg ikke, hvilken af disse teorier, der er den mest skræmmende. Tak fordi du så med, og fortæl mig i kommentarerne, hvilken teori du fandt mest interessant eller mest skræmmende. Bye bye. Vi takker for, at I så med, og husk at abonnere på kanalen.